Au. Au. Det der, det gjorde fucking ondt. Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 6. september 2023. Vi er kommet ind i efteråret nu. Sådan er det. Men man kan da godt nok ikke klage af vejret. Hvad sker der for, det er sådan 24-25 grader hver dag? Det er sådan en sensommer, der lige sparker. Det er ikke engang sensommer. Det er virkelig et start efterår. Det er lige en start efterår, der sparker røv. Jeg klager i hvert fald ikke. Klokken er 10, og jeg har sovet lidt længe. I går der havde jeg en virkelig aktiv dag. Ej, jeg var i hvert fald både til fitness og lidt sådan rundt omkring. Og så tog jeg også til en håndboldtræning, hvor der både var løb og styrke og håndbold. Jeg kan godt mærke i min krop, at jeg er godt udkørt lige nu, fordi jeg havde en lidt hård dag i går. Så jeg lod mig faktisk også bare sove, fordi at rest is godt. Jeg skal lige vågne ordentligt. Og hvad sker der for, at jeg var ude og sole hele dagen i går, og jeg ikke kan se en skid? Jeg har ikke solet hele den her sommer. Jeg har aldrig været så bleg lige nu, som jeg er på det her tidspunkt i året selvfølgelig. Det er så irriterende. Det er som om, sådan, da jeg var mindre, der kunne jeg sagtens blive sådan mega brun. Jeg har sådan nogle billeder af mig, hvor jeg kom ned fra Grækenland, og der prøvede jeg ikke engang at sole mig. Altså sådan, og så er jeg mega brun, og så er det bare som om, her når jeg er blevet ældre, så er jeg bare sådan, det er virkelig svært. Og det er irriterende, fordi jeg er virkelig en tan freak, det jeg går så meget op i det. Men i dag, der skal I simpelthen bare med mig på min dag. Det bliver en dag i mit liv, det ved jeg, I godt kan lide. Jeg starter altid med at skylle mit ansigt med vand. Det er bare rart og refreshing. Men ja, lad os egentlig bare dagen starte. Jeg har lige fået noget træningstøj på. Som I så har jeg fået noget lækkert morgenmad, og jeg har børstet mine tænder, jeg har lige gået og ryddet lidt op. Jeg har sådan en morgenrutine med, altid sådan rører sengen, lægger mine ting på plads. Men jeg er nemlig på vej i fitness, og det er fordi, jeg virkelig sådan er startet fitness igen. Jeg sådan gik en lille bitte smule i fitness, da jeg var sådan 15-16 år, men jeg vidste ikke noget. Altså sådan, det var intet sejt eller seriøst. Men så her i maj 2021, for over 2 år siden, det var sådan i slutningen af min 3.G, der meldte jeg mig ind i SAT, hvor jeg faktisk gik totalt kontinuerligt, og jeg lærte sygt meget. Og det var primært på grund af TikTok. Jeg følger sådan en masse mega inspirerende kvinder på TikTok, der sådan bare træner og sådan virkelig har fået en flot krop. Så dem får jeg bare sindssygt meget inspiration af. Jeg lærer sindssygt mange ting og motivation. Og alle de her kvinder, jeg ser på TikTok, de sådan, så får de spørgsmål med, sådan, hvor lang tid tog det der at se sådan her ud? Og alle de her kvinder, de siger seriøst, at det er sket på et år. Altså, at de har sådan virkelig været consistent og bare trænet og gået fitness og spist lækkert, sund kost, varieret, balanceret. Og så er det simpelthen sket på et år. Så jeg glæder mig virkelig meget til at se, hvad der sker med mig om et år, fordi at jeg har aldrig haft så meget blod på tanden, som jeg har lige nu. Og det er virkelig gået op for mig i mit mindset, sådan, man kan, hvad man vil. Altså, man skal bare ville det nok. Jeg tror bare ikke, jeg har ville det nok. Det er også derfor, jeg altid har rådet ud af en rutine. Så er jeg gået i fitness i 2 måneder, og så startede igen. Du ved, rød ud igen, gået ikke i fitness i 2 måneder. Sådan kørte det bare hele tiden. Og jeg tror, det handler sygt meget om at simplificere det så meget som muligt. Så nu har jeg fundet et workout split, og jeg har faktisk selv lavet mit workout split, og sådan, jeg har selv lavet, altså sådan, fundet ud af, hvilke øvelser jeg laver, hvilke dage, så Så det synes jeg er mega, mega fedt, fordi at jeg har hele tiden prøvet at følge sådan nogle forskellige træningsprogrammer og alt muligt, men så er der måske en øvelse i det træningsprogram, som jeg slet ikke kan finde ud af at lave. For eksempel, jeg synes, jeg prøvede alt med den øvelse, men jeg kan virkelig ikke finde ud af at lave RDLs, altså Russian deadlifts. Jeg kan ikke få det til at ramme i mine glutes, og jeg har folk med, der har hjulpet mig og alt sådan noget, og jeg kan bare ikke finde ud af at lave det. På alle sådan nogle træningsprogrammer, man køber, der er der altid meget sådan RDL og sådan noget der. Og jeg har bare fundet ud af, måske det er bare ikke det, jeg skal lave. Så skal jeg lave en anden øvelse, hvor jeg ved, at den bare rammer i min glutes for hårdt. Og derfor har jeg sådan skræddersyet mit eget workout split og sådan, hvad jeg laver de forskellige dage. Jeg kan for eksempel lige komme med mit workout split her til jer. Jeg synes i hvert fald selv, det er genialt. Og jeg ved, der er sygt mange, der gør det på sådan vidt forskellige måder. Altså, alle har sin måde at gøre det på. Alle har sine meninger på, hvordan man gør det rigtigt osv. Jeg ved bare, det er vigtigt med rest days efterfølgende. Og så har jeg altså prøvet at presse træ lægdags ned i min uge, men det er bare som om, jeg aldrig har kunnet sådan få det til at fungere, også fordi jeg også går til håndbold og sådan, ja. Så nu har jeg bare 2 lægdags på en uge, og det passer mig perfekt. Jeg får mine rest days imellem hver muskelgruppe, jeg træner, og jeg har også cardio indblandet. Og alt det havde jeg altså ikke før, der var det bare sådan noget
5 gange om ugen, sådan virkelig tung løft. Og det kan man jo også sagtens, men jeg tror bare lige for mig lige nu, så er den her workout split sådan genial. Nu fortæller jeg lige min nuværende workout split. Om mandagen, der er det lower body, og her, der kører jeg jo så primært glutes, men det rammer selvfølgelig også ens hamstrings og ens quads, altså baglår og forlår, alt efter hvilke øvelser man laver. For eksempel, hvis man laver hip thrust, så kan man jo godt komme til at ramme ens baglår også. Og hvis man fx laver single leg press, som jeg rigtig godt kan lide, så rammer man jo også i forlårene. Så jeg har bare valgt, at min lower body dag hedder glutes. Tirsdag, der har jeg en upper body, og det er så pull, altså alle øvelser, hvor man ligesom trækker. Den havde jeg i går, det var ryg og bicep. Det var godt nok hårdt. Altså jeg kan virkelig mærke, at jeg er virkelig øm i min bicep og i min sådan øvre ryg. Men det er også fedt, fordi så ved man, at man har ramt de rigtige steder. Onsdag, der er det så cardio, og der er det mit løbeprogram. Og plus, så vil jeg gerne prøve at træne lidt mave efterfølgende. Sådan så jeg også får lidt af min core ind, fordi det synes jeg også er vigtigt. Og jeg har sådan et specifikt løbeprogram, jeg laver, som jeg sådan har fundet et eller andet sted. Og så har jeg bare husket den, og så har jeg sådan lavet den lige siden, fordi den er virkelig hård. Men jeg kan sagtens klare den. Så jeg ved, at jeg kan klare den, og det er derfor, jeg presser mig selv. Torsdag er det så rest, altså fuldstændig rest day, sådan der sker ikke noget. Faktisk har jeg også håndbold om torsdagen, jeg spiller håndbold tirsdag og torsdag, men fordi det er sådan noget hyggehåndbold, så er det sådan lidt, hvis man skal noget andet, så er det okay, man ikke kommer til træning. Så det er lidt sådan bob. Torsdag er i hvert fald rest, medmindre jeg lige tager en håndboldtræning. Fredag er det så lower body igen, glutes. Her har jeg også haft 3 dage i mellemtiden, hvor jeg ligesom har restitueret, sådan så musklen den kan vokse. Lørdag kører vi så upper body, men den her gang kører vi så push, det vil sige bryst, skulder og tricep. Og søndag, det er så rest. Og så kører det bare i ring. Og indtil videre, der fungerer det her så godt for mig. Jeg har aldrig sådan rigtig kunne stick to a routine, fordi jeg føler sådan, den har ikke lige passet mig og sådan, hvad jeg skulle lave og alt sådan noget her. Men jeg har bare fundet ud af, at det handler virkelig om prioriteringer også. Og det handler om at kunne have lyst til det. Så ligesom på mit workout split, så alle de her forskellige dage, der har jeg også skrevet alle de øvelser, jeg skal lave. Og dem har jeg selv sammensat med øvelser, jeg ved, jeg rigtig godt kan lide, som jeg kan finde ud af at lave, og som jeg ligesom kan mærke i musklen, jeg gerne vil kunne mærke. Og det synes jeg bare er så fedt, fordi jeg kan mærke, at jeg sådan glæder mig lidt til at komme ud i fitness og sådan noget. Og i dag skal vi lave mit løbeprogram, og det er mega hårdt, men man bliver altid så glad efter, så jeg sådan glæder mig faktisk virkelig meget. Så det er sådan mit workout split. Så det er jo september nu, og jeg føler sådan, nu går vi ind i efteråret, vinter, alt sådan noget her. Så jeg føler bare, hvis jeg sådan bliver ved med at køre den her rutine, og så samtidig fokusere på sin kost, som jeg også har prøvet at gøre rigtig meget. Jeg prøver virkelig sådan at skære ned for de søde sager og ting. Selvfølgelig skal der være plads til, hvis man er til en fødselsdag, eller for eksempel så har jeg lige været i sommerhus med alle mine bedste veninder, hvor at der gad jeg slet ikke tænke på sådan kalorier eller sunde ting, så der spiste jeg krydderbolle med pålægschokolade om morgenen, og vi fik en frysepizza til rugost. Til aftensmad, der fik vi kæmpe sådan en feast med grillmad og alt muligt mega lækkert, og så drak vi også alkohol. Og jeg kan også godt sådan se og mærke måske lidt, at jeg lige var en weekend i sommerhus. Men det gider jeg slet ikke tænke så meget over, for det var bare en weekend. Og der kan netop godt være plads til sådan nogle her weekender, hvis man så i hverdagen prøver virkelig at sådan spise sundt og varieret og gå op og træne i fitness. Altså, jeg tror virkelig oftest, så er svaret til det hele så simpelt, som det overhovedet kan være. Det er faktisk slet ikke så kompliceret. Jeg har så også fået min kæreste hjem til mig, som bor sammen med mig nu. Og han er også en kæmpe motivation på hele den front. Han har sygt meget styr på alt sådan noget der, og han er også bare generelt en mand, der spiser meget sundt. Så det er jo også helt klart noget, der er, sådan, er med til at losse mig i røven. Men ja, vi er sådan trådt ind i september, hverdagen er kommet tilbage, vi er på vej ind i efteråret, selvom det er totalt godt sommervejr lige nu. Men jeg glæder mig sindssygt meget til at se, sådan, hvad der kan ske på et år, fordi jeg har virkelig sat mig for, sådan, nu skal jeg virkelig prøve det her år at stick to this routine og alt det her. Jeg bliver selvfølgelig meget klogere på hele min rejse. Ja, jeg tænker i hvert fald, at jeg kommer til at lave nogle opdateringer løbende sådan igennem mine vlogs, fordi det er jo en stor del af en livsstil, at man sådan ændrer den lidt. I hvert fald sådan virkelig går lidt mere op i det, fordi jeg kunne bare så godt tænke mig at få den der drømmekrop, man altid har drømt om. Og jeg ved, det kan lade sig gøre. Altså, jeg har det i generne. Jeg kan gøre, hvad man vil. Men man skal virkelig bare ville det nok. Det er jo så simpelt, som det er. Altså, det har bare, ja. Jeg så også en TikTok her forleden, hvor det var sådan, choose your heart. Altså, vælg, hvad du synes, der skal være hårdt for dig. Er det hårdt, at du går og i alle de her år ikke har den drømmekrop, du gerne vil opnå? Eller vil du have det hårdt over, at du skal i fitness, du skal løbe, du skal alt det her for så netop at få din drømmekrop? Og så vil man da helt klart hellere vælge det andet med, at ja, journeyen og hele vejen op til er hård, men resultatet er det fedeste. Så ja, det var lige en lille speech her for morgenstunden. Klokken er nu 6 minutter over 11, og
her kl. 13 om lidt under 2 timer, der har jeg faktisk en aftale med 2 søde piger, fordi vi skal optage et afsnit i deres podcast. Det kan jeg lige fortælle lidt mere om lige sådan her senere. Men nu skal jeg altså virkelig i fitness, så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe på min cykel og hoppe mod mit fitnesscenter. Og jeg har pakket mit fitnessnet her. Gode løbesko, det her det er faktisk håndboldsko, men man løber bare sygt godt i dem. Og selvfølgelig vand. Og det er faktisk min veninde Emilie, der laver de her store net, hvor der står consistency på. Keyword. Jeg skal også lige have mit Apple Watch med og min AirPods. For fitness, og wow, det var faktisk virkelig hårdt i dag. Men jeg gjorde det, og det er det vigtigste. Den er altså virkelig god til jer, der også er sådan lidt nybegynder til at løbe. Altså sådan, jeg er overhovedet ikke en gavet løber. Men det er jo altid godt at øve sig lidt på det. Jeg får i hvert fald sygt meget inspiration af dem der i fitness, der bare løber 10 km, kan man bare se på det der, at de har løbet. Men der er jeg slet ikke endnu. Når jeg er ude at løbe i sådan, ja, ude på gaden, der løber jeg jo sådan max de der 5,5, så jeg er helt død. Så ja, jeg er glad. Og nu har jeg cirka 40 minutter, inden at Malene og Vicky, dem jeg skal lave det der podcast episode med, kommer. Så jeg skal lige have, at han skyller, skifte noget tøj, lige ordne nogle ting. Så det vil lige skynde mig at gøre, så vender jeg tilbage. Så klokken den er blevet 1:15 nu, og jeg har fået besøg. Vi skal nemlig optage en podcast, og vi skal snakke lidt om langdistanceforhold og alt, hvad der indebærer det. Også de sårbare emner og alt det, som folk måske ikke rigtig snakker om. Så jeg har glædet mig rigtig meget. Det har vi også. Virkelig også. Vi er så glade for, at du var med i Embrace. Det bliver så hyggeligt. Ja. Og vi har stillet op her. Det ser ikke så flot. Masse. Ja, vi sidder hyggeligt her på gulvet. Ja. Så ja, vi skal egentlig bare optage, så vi ses senere. Okay, så Malene og Vicky har lige været her, og vi har optaget det her podcast-episode. Min kæreste kom lige hjem her til sidst, og han har lige et møde inde i spisestuen, så derfor sidder jeg ude i køkkenet. Men i hvert fald, det var mega fedt, og vi fik snakket om langdistanceforhold. Jeg ved i hvert fald, der er rigtig mange, der går igennem det samme, som jeg har gået igennem. Eller skal til at gå igennem det, eller jeg som sagt går igennem det lige nu. Den her video, den er ude her om mandagen selvfølgelig, men deres podcast med mig kommer ud på onsdag. Og det er som sagt deres podcast, der hedder Embrace, og man kan finde den alle podcaststederne. Jeg plejer at høre den på Spotify, men det var virkelig fedt at have den her samtale med dem, og ja, kæmpe anbefaling også bare sådan generelt, hvis ikke du er et langdistanceforhold, fordi vi kommer generelt sådan ind på sådan noget med forhold og jalousi og grænser og hvordan man og et sådan vellykket forhold. Så det er en kæmpe anbefaling herfra. Men efterfølgende, der sad jeg lige lidt på min computer. Jeg havde lige nogle ting, der skulle ordnes. Og nu er klokken 4:15. Jeg har ikke rigtig fået frokost. Jeg har kun fået kiks. De sådan mættede bare lige lidt over tid, men nu kan jeg faktisk godt mærke, at jeg sådan ikke er sulten. Så overvejer jeg lige at riste noget rugbrød, som jeg kan spise, inden at min kæreste og jeg i aften skal lave aftensmad. Det er også fordi, den her video, den er i samarbejde med HelloFresh, så vi laver selvfølgelig HelloFresh til aftensmad. Der har jeg også nogle rabatkode til jer, men det kan jeg lige fortælle jer, når vi skal til at lave noget aftensmad. Perfekt avocado. Den bliver også virkelig god at lave guacamole ud af, faktisk. Så er der lige lidt frokost. En avocadomad med hytteost. Noget kartoffelsalat med nogle chili-dutter. Og så ser jeg lige Natashas nye video. Og det så er shit, bare. Min kæreste er officielt blevet selvstændig nu. Ja. Det er lidt vildt at tænke på. Og han laver en tømmervirksomhed, og han har store planer for fremtiden. Så nu er vi 2 selvstændige. Det skal fejres med lysten med. Ja, og en kartoffelsalat med. Klokken er 16:57, og jeg ved vildt ikke, hvad jeg skal lave. Jeg har ikke noget arbejde, jeg kan lave. Praktisk? Jo. Jeg har faktisk noget praktisk, jeg kan lave, men det orker jeg ikke. Hvad tøj? Det kan jeg lave. Hvilken tøjvask vil du have sat over? Underbukser. Og det er i hvilken farve? Blandet. Det kan være, at jeg skal sætte en blandet vask over. Blondet. Men det er sjældent, man keder sig. Nå, men jeg sætter en vask over. Så. Jeg kunne også rydde ud i mit badeværelseskabet.
Ja. Gør det. Det står også på min to-do. Jeg er bare ikke lidt sammen sammen. Det syge er, at jeg ryddede op i det, inden jeg skulle ud at rejse. Fordi jeg vidste, at du skulle komme hjem, og så ville du også kunne have lidt plads. Nu kan I se, hvordan det ser ud derude. Jeg har nemlig det her badeværelseskab fra IKEA med et flot spejl på. Kig, hvordan det ser ud. Og det der, det er skjoldshylde. Men alt andet er mit, og jeg ved snart ikke hvad. Altså. Så jeg tænker da godt lige, at jeg kan rydde op i det. Okay, let's go. Jeg har lige taget sådan et net med, som jeg kan fylde op med ting, som jeg giver videre til mine veninder. Hvad er det, jeg plejer at gøre? Jeg tror bare, jeg plejer at vilde lidt og få der ikke engang noget system i det nu, så jeg kan godt bare lægge alt ud på gulvet. Det tror jeg, gør. Så fik jeg tømt det. Overvej lige det her. Ej, det er jo sindssygt. Og jeg har også herinde, fordi at jeg ikke havde plads her. Ej, det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt, det her. Jeg har lige tørret hylderne af her med en våd klud. Og så tænker jeg egentlig bare lige at sætte en god podcast på og gå i gang med det her projekt. Jeg har udskudt rigtig meget. Og så laver vi lige en before and after her. Jeg ved godt, at jeg stadig har sindssygt mange produkter, men jeg har faktisk ryddet sygt meget ud i det, og jeg tænker lige, at jeg giver en lille tur med sådan, hvad jeg har. På øverste hylde, der har jeg den her fletkur, hvor jeg har min neglelakker i, og så har jeg også min selvbruner, og sådan handsker og sådan noget, og også bag her. Det her, det er sådan lidt en fælles hylde. Vi har i hvert fald vores tandbørster og tandpasta herover, så har jeg også min bedroomdeller hernede. Men så har jeg sådan samlet alle mine serumer, altså sådan lash serum og brow serum her, og så har vi vatpind her. Her, der har jeg så min makeup fjerner, form med micellar water, og den her vandfaste. Og så har jeg også min deodorant her, fordi når jeg lige har været i bad, så den er nem at komme til, og jeg ved vitterligt ikke, hvor ellers skulle stille den, så den står her. Herinde, der har jeg sådan nogle sheet masks, nogle engangs, nogle jeg bruger en gang imellem. Jeg har maske, toner og vask, altså sådan face washes. Og herover der har jeg alle mine cremer og serumer. Alt jeg har i den her hvide boks, det er faktisk til håret, så jeg har noget tør shampoo og en masse olier. Og det her, det er så alle mine sådan uåbne produkter, eller faktisk ikke de her to cremer, jeg vidste bare ikke, hvor jeg skulle stille dem. Men ellers er det sådan uåbne produkter, som jeg ved, jeg kommer til at skulle bruge, når jeg sådan for eksempel er løbet tør for balsam og shampoo og sådan noget. Det her, det er min rejse-dibidut, hvilket vil sige sådan alle mine små ting, som jeg godt kan lide, når jeg f.eks. skal i sommerhus eller ud at rejse. For eksempel den her mini-deo, eller sådan nogle små shampoo og balsamer. Jeg havde i hvert fald ret mange af sådan nogle små ting, og så har jeg også den her, som jeg plejer at have med ombord på flyet, hvor der er sådan mini-tandpasta og sådan nogle forskellige ting. Her på den her række, der har jeg så mine solcremer og sådan nogle body oils med sådan noget shimmer. Og her er det sådan lidt rodet. Jeg har lige nogle ekstra skrabeblade, og så har jeg nogle ekstra tandpasta, og så har jeg noget brow lift set, sådan en lamination set. Og så sådan en creme, man skal smøre på sine tatoveringer. For man ved jo aldrig, hvornår man får sådan nogle igen. Ej, men den ser måske stadig lidt rodet ud, men jeg ved, hvad jeg har. Der ligger i hvert fald en masse produkter hernede, som jeg bare aldrig rigtig fik brugt. Så ja, det kan være, der er nogle andre, der får brugt dem. Så, klokken er nu blevet 18.34, og min kæreste og jeg, vi begynder at blive lidt småsultne, så vi skal til at lave os noget aftensmad. Og den her video, den er lavet i samarbejde med HelloFresh. Vi er i hvert fald mega glade brugere af HelloFresh. Vi synes, hverdagen bliver meget nemmere med det, især hvad det angår aftensmad. Jeg har haft HelloFresh i rigtig lang tid nu. Jeg kunne også virkelig godt lide det, sådan der at boede alene. Men nu hvor min kæreste bor her, så får vi altså 4 måltider per uge med 2 portioner i hver måltid. Så der er et måltid til os hver. Det fungerer bare super godt for os, og det er vi bare super glade for. Virkelig sådan, hvis I mangler noget motivation til aftensmad, hvis I sådan kommer til at købe for meget takeaway, hvis I bare generelt ikke ved, hvad I skal lave, så er HelloFresh virkelig en stor anbefaling. Du får en måltidskasse leveret hver uge, men det er også sådan, at du sagtens kan sætte dit abonnement på pause, eller sådan springe en uge over, hvis du for eksempel skal et eller andet sted hen, så du ikke er hjemme. Du kan også helt selv vælge, hvilken dag om ugen, at altså, kassen skal komme. Vi har haft, at den skulle komme på fredag, men jeg har faktisk lige ændret den til lørdag, Maus. Den kommer hver lørdag, men det kan man også bare ændre. Og så kan du altså vælge imellem en masse mega lækre retter. Jeg elsker sådan at sidde og vælge retter hver måned, sådan til de uger, der kommer, fordi man kan virkelig få noget lækkert noget. I dag er det min kæreste, der har bestemt, og vi skal have den her saftige æbleburger. Så står alle ingredienserne ligesom her, og så har man alt, hvad man skal bruge her. Og det er mega smart, fordi HelloFresh, det er også sådan
portionsbestemt. Der er præcis, hvad du skal bruge til to måltider lige her. Og det vil altså også sige, at der er ikke noget, der går til spilde. Hvis nogen af jer derude godt kunne tænke jer at prøve HelloFresh af, så har jeg altså også en rabatkode til jer. Min rabatkode her i september, det er LouiseSep. Og den giver jer rabat på 5 af jeres måltidskasser. Det vil sige, at I kan få en besparelse på 1.199 kroner. Hvilket er mange penge, især sådan, hvis man bor ude som ung eller et eller andet. Altså, det er jo mega fedt at spare 1.199 kroner på mad. Og hvis du ser den her video på din computer eller på dit fjernsyn, så kan du også bare scanne den her QR-kode, fordi så kommer du ind direkte, hvor at rabatten allerede er automatisk fratrukket. Og alt vil også stå nede i beskrivelseboksen, og der vil det også være et link, hvor I bare kan trykke ind, og så er LouiseSep allerede indtastet. Det skal bare lige siges, at rabatkoden kun gælder for nye kunder hos HelloFresh, eller hvis du har haft et abonnement opsagt i minimum 12 måneder, så kan du altså benytte dig af den her kode. Så ja, kæmpe anbefaling herfra. Jeg synes egentlig bare, at vi skal begynde at lave noget mad. Min mand. Er det fordi, du er lidt generet? Og vi er i gang med at se Harry Potter, så vi skal se Harry Potter efter. Det glæder vi os til. Vi har været i gang med maraton, men det er lidt svært, når der er en, der skal sove virkelig tidligt. Så vi når aldrig, at vi er færdige med filmen, så vi ser dem sådan over flere omgange. Men ja, vi er nået til Harry Potter 7, part 1, og vi bliver færdige med den i dag, og så har vi kun én film tilbage. Fritterne lavede vi i min airfryer, så vi skal lige anrette den, og så ser I det færdige resultat efter. Så er maden færdig, og prøv lige at se en saftig æbleburger, og med vores pomfritter til her. Men de er ikke crispy, så nu kommer jeg lige med endnu en forespørgsel. Hvis der er nogen, der ved, hvordan man laver crispy pomfritter i en airfryer, så please skriv det ned i kommentaren, fordi jeg ved det ikke, jeg har knækket koden endnu. Jeg tror måske, det er sådan noget, at man skal lægge det med koldt vand en time inden og sådan noget. Det skal man jo bare lige huske, fordi lige nu der er det bare kartofler. Bon appetit. Klokken den er blevet 20:35, og vi har set Harry Potter 7, part 1, færdig. Jeg har pladet lidt om, at vi allerede godt kan starte på 2'eren nu. Jeg har pladet om, at vi kan starte på 2'eren nu, så det håber jeg, at vi kan. Men vi har lige sådan gjort rent i køkkenet, ryddet op, alt det her, så Skjold han er lige i gang med at børste tænder. Du har lagt dig i sofaen. Betyder det, at vi kan starte på 2'eren? Yes! De har by the way alle Harry Potter-filmen på HBO. Så nu er det Harry Potter-tid. Fun fact. Tom Felton, a.k.a. Draco Malfoy, har været med i 31 minutter af Harry Potter, alle filmen. I løbet af de 31 minutter, han har været med i filmen, har han tjent over 16 millioner euro. Er han kun med i 31 minutter? Ja, sammen med. I alle Harry Potter-filmene? Harry Potter-filmen. Sygt nok. Han er jo en ret stor karakter, kan man sige. Og han har tjent over 16 millioner euro på det. Det er godt nok vildt. 16 millioner euro, hvor meget er det? 120.000? Millioner. Nå, en million. 120 millioner. Åh, kæft, hvad. Det er godt nok vildt. Tænk at være med i Harry Potter. Tænk at sige, sådan, kunne sige, at man var statist. Også noget, jeg sådan, synes kunne være ret sejt, det var. Altså, jeg var sådan lidt for lille dengang, at Harry Potter-filmene kom ud til, at jeg sådan gik i biografen og så dem. Men overvej, sådan, jeg ved faktisk, at mine fætter og kusine, de var i den alder, hvor at de sådan tog i biografen og så den. Fordi de lidt er vokset op med Harry Potter. Både sådan etteren og helt til den sidste film. Det ville kunne være så nice, sådan, så hvert år, hvor man sådan, der kom en ny Harry Potter ud, hvis man var virkelig sådan Harry Potter-fan. Men nu vil vi starte på filmen. Klokken er blevet 10 minutter over 9 nu, og min kæreste er, vi hopper i seng. Hvad? Du fniser. Han siger, han skal sove, jeg kommer nok til at lige at ligge. Jeg tænker faktisk, jeg læser mit første kapitel i min Harry Potter-bog. Jeg skal bare lige børste tænder, men så vil jeg egentlig bare lige afslutte vloggen. Tak fordi I har set med. Det har været en total chill dag. Så ja, hvis I godt kunne lide at komme med den her dag, så endelig like den her video. Og hvis du vil se hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv embrace. Husk, at I kan høre min podcast-episode her på onsdag, hvor den kommer ud. Og hvis I ser den her onsdag, så er jeg højst sandsynligt linket til den under den her video allerede. Men i hvert fald, husk også, at jeg selvfølgelig har den her rabatkode til HelloFresh, som I kan benytte jer af. Alt det står også nede i beskrivelsesboksen. Og så tror jeg ikke, jeg har andet at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!